Rejser! Kæft, mand. Det er noget tid siden, jeg har haft den her på. Guys og guysinder, velkommen til den her video her. Eftersom man rigtig mange er startet på gym nu her, måske er startet, måske skal starte, lidt afhængig af, hvordan den video kommer op. Men der er rigtig mange, der starter gym, og jeg tænkte at lave en lille guide til jer nye, der skal afsted, eller måske jer, som allerede går der, eller måske først jer, der skal om et års tid. Så vil jeg smide den her video ud, fordi så vil jeg give jer nogle råd, som I skal have med på vejen på gymnasietiden. Fordi det er tre fede år. Det er lidt, hvad man gør det til. Det er tre fede år. Og jeg lugter godt nok af skyld og regret den her hue her, men i hvert fald, I skal have fem gode råd, fordi at, jeg har dannet mig nogle erfaringer i de tre år, hvor jeg har været på gym, og der vil jeg give dem videre til jer. Jeg giver lige fakten videre, fordi nu skal jeg gå på gym mere. Måske skal jeg tage en eller anden uni-uddannelse om nogle år eller sådan noget der, det ved jeg ikke. Men lige nu er jeg fuldtid på YouTube, og det er pisse fedt, og det har jeg glædet mig til i tre år. Så måske var det mere end det, men jeg glæder mig til det. Og i hvert fald, i denne video her vil jeg give jer fem gode råd til at overleve gymnasiet. Og så lige inden vi starter, ikke, og dropper nyt anti-simp merch. Den 28. august. Jackstatter.dk. Tjek det ud, link i bio. Det allerførste punkt, som vi skal snakke om, ikke også? Det er mad. Og så tænker man nok sådan, mad, hvad har det med gym at gøre? Jo, altså jeg fik lavet madpakke af min far, indtil jeg startede på gym. Og da jeg startede på gym, så var han sådan lidt, Jacob, ikke flere madpakker. Og så var jeg sådan, okay. Så begyndte jeg bare sådan at købe mad i skolen. Det blev rigtig dyrt, fordi der skulle man smide omkring 30-50 kroner på måltid og sådan der. Og vi havde faktisk ikke nogen kantine på vores skole, så det var endnu mere jøl. Så derfor vil mit råd være, for jeg har brugt hele min, jeg tror jeg brugte sådan noget, i hvert fald 10-20.000 kroner gennem 1. og 2. G på mad. Det er rigtig mange penge. Og det er bare på mad, og det er rigtig dumt. Det jeg vil anbefale jer at gøre, det er at lave en madpakke. Stå et kvarter til en halv time tidligere op, lave noget morgenmad, mens I laver morgenmad, mens I spiser morgenmad, så kan I stå og fikse madpakke samtidig. Det tager ikke så lang tid at lave, hvis det bare er rugbrød og pålæg og sådan noget der. Eller lave det aften før, hvis det skal være varm mad, fordi det kan blive rigtig dyrt i længden, og så skulle have og så skulle købe mad hver dag, fordi så køber man måske en pose chips, fordi man lige er nær i den dag. Så køber man studenterbrød. Jeg overlevede stort set bare chips og kage den første 1-2 år. Det kan man nok også se på min gamle video. Men i hvert fald, maden, ikke også. Sørg for at lave noget hjemmefra, fordi det er alfa og omega, hvis det er, man ikke skal ende med at være freaking broker i gæld, når man har ude gym. That is important. Så det andet, jeg vil snakke om, det er jo damer. Damerne, ikke også? Nu kan jeg ikke snakke så meget på os, og selvfølgelig, hvis der er nogle piger, der ser med. Ringene også, det er måske lidt begge veje, det her. Til jeg, altså, jeg kan nok ikke snakke så meget. Fordi jeg er gået på HTX, og der er 80% drenge, 90% drenge. Så der har været rigtig meget slag om det, der nu var. Den fight var jeg ikke en del af, heldigvis. Men ja, jeg vil faktisk sige, og det er så uden ligesom, det, er jo, det har jeg så slet ikke været ude for det her tilfælde her. Men jeg kan da forestille mig, mange af jer, der starter på HHX eller STX, der er måske mange klasser, hvor der er måske sådan noget, i hvert fald 50-60% piger, fordi der må være en ulige fordeling, fordi der er alle drenge, der hopper over på HTX og erhvervsuddannelse, så er alle tøsende på STX eller HHX. Men det, den fejl, man ikke må lave, det er, og så I tænker nok på første dagen, der er en eller anden dejlig chick i klassen, sådan, hey, du chick. Det skal I ikke gøre, fordi at den samme person kommer I til at gå i klasse med i næste 3 år, højst sandsynligt, hvis ikke hun dropper ud, hvis det ikke du dropper ud. Det kan være, at hun giver dig kærestesår, så du dropper ud, så det er farligt, det er farligt at spille sammen. Det man skal gøre, det er, at man skal vælge en fra et andet gymnasie, eller det skal bare generelt ikke være nogen fra din klasse eller dit eget gym, fordi dem kommer du til at se til hverdag, og det gider man ikke. Forestil jer, du kommer til at kysse med en eller anden tøs i byen fredag, og så finder du ud af, at hun går på dit gymnasie, og det er en tøs, du ser hver dag i skolen. Stupid fucking mistakes. Stupid fucking mistakes, man. Og det samme gælder, hvis piger kører med en dreng, det kan blive rigtig akavet. Det kommer selvfølgelig an på, hvem man er som personer. Don't do it, guys. Hvis I skal lægge an på nogen, så sørg for, at det er på et andet gym. For eksempel i Aalborg, der har vi Saxogade og Tuegade. Så hvis du nu går på Saxogade, som er HHX, så tag dem på Tuegade. Så kommer du ikke til at se dem til hverdag. Måske til fester, og der er man stiv alligevel. Så der kan man godt bare spille alle kort. Det er fint. Important message. Kun hit på folk, hvor det er på et andet gymnasie, eller det er i byen, eller så lignende. Sådan. Du kommer til at ses i hverdag. Ellers vil det være tre hårde gymår, hvis du skal ses med en eller anden ekskæreste. Du vælger at blive lun på de første 3 uger, og så slår du op med en, og så er det bare jøl. Don't do that. Lektier og afleveringer. Guys, det her, det er real talk. Lektier, ikke også? De skal bare laves dagen før. Der er to ting på gym. Der er lektier. Der er lektier, og der er aflevering. De to ting skal man kende forskel på. Lektier, det er noget, man sådan skal læse måske dagen før eller sådan noget, eller op til en undervisning. For eksempel samfundsfag, der har vi haft lektier til hver gang, men jeg har max læst lektier. I de 2 år, vi har samfundsfag, har jeg max læst lektier sådan 3-5 gange. Fordi vores samfundsfagslærer, hun sad altid og repeterede, hvad fanden vi skulle læse. Så det vil sige, hvis vi har siddet og læst om et eller andet Christiansborg eller sådan noget i weekenden, jamen så sidder hun og forklarer lige præcis det, vi har læst op i skolen, så derfor er jeg sådan lidt, hvorfor skulle jeg læse det her hjemmefra? Så det lå jeg værd med. Det ved altså ikke, hvor godt det paid off, men det er sådan lidt. Nogle undervisninger er det begrænset. For eksempel måske i engelsk, så har vi skulle læse noget, sådan en eller anden tekst på 10-20 sider, og så snakker vi om det op i klassen.
Så der bliver der problem, for så ved du ikke, hvad fanden der bliver snakket om. Så det er lige med at føle sig frem med, hvad for nogle fag, hvor det virkelig handler om. Fordi at man skal sgu da ikke presse sig selv for meget. Altså lektier, de er bare en hjælp til, at man ligesom lettere forstår det hele. Så hvis du er fuldstændig på bare bund, for eksempel jeg var på bare bund i matematik, der var det en rigtig god idé at lave det hele. Og det gjorde jeg også, og der fik jeg 12, så det paid off. Så, men jeg vil ikke ligge lige så meget fokus i nogle fag, jeg er sådan lidt halvligeglad med, eller nogen, jeg ikke føler for. That was my way to go. Men afleveringer derimod. Afleveringer, de er vigtige, fordi hvis du ikke laver alle dine afleveringer i slutningen af året, eller de ikke er lavet i slutningen af året, jamen så kommer du ikke videre til 2.g eller 3.g eller rundt, eller du får ikke din studentereksamen, fordi hvis der mangler afleveringer, så er du fucked. Det jeg vil gøre, det er at lave den bare til tiden. Det er ikke så svært, man skal bare lade være med at udskyde og være lidt en dovenrøv, fordi lige pludselig så er der 5-10 afleveringer, der skal laves på en aften. Det er ikke sjovt. Lav når I kommer hjem fra skole, have god tid til dem. Det er fint. Der er noget, der hedder elevtimer. Elevtimer, det er hvor lang tid, at skolen har sat af til, at du skal bruge på den aflevering her. Det vil sige, hvis der kun står en elevtime derhjemme, så må du maks bruge en time på den. Hvis du bruger mere end det, så er det din egen fejl. Jeg havde for eksempel i teknikfag, der havde vi afleveringer, hvor det var, eller projekter, hvor har det nok hellere været. Vi har kun haft sådan noget 3-4 projekter i løbet af et år. Men der er et projekt, det var måske 3 måneder, og så har vi så 45 elevtimer eller sådan noget til det. Så det er 45 timer, jeg skal sidde hjemme og arbejde på det, men jeg vil så godt lige være ærlig og afsløre, jeg har maks brugt 2-3 timer på en aflevering herhjemme i det fag. Og jeg fik alligevel 10 til studentereksamen, så det var mere end fint. Det var ikke noget problem. Afleveringer, de er vigtige. Lektier, der skal man bare lige føle sig frem. Det er mit tip. Hvorfor valgte jeg at tage hoodie på, mand? Der er så freaking varmt i det her vejr her, mand. Der er lige pludselig ude af ingenting, er der blevet sådan 25-30 grader, mand. Det giver ingen mening. Det næste punkt, jeg vil give jer et råd om, det er festerne og byen. Jeg skal være ærlig at sige, jeg har kun været til én gymfest i hele min tid på ATX. Det er løgn. Jeg har været til 2, men det kommer, hvis man taler den der video, mig og Jesu brød lavet på Holstebro HTX. Hvad er vi på, eller hvad? Ja, helvede. Fuck, jeg har slået meget kum. Jeg ved ikke, hvorfor deres HTX var så meget vildere end vores, men det. Men jeg kunne ikke rigtig gå i byen før i starten af 3.g, fordi jeg fyldte først 18 i starten af 3.g. Så derfor var mit eneste alternativ til fester, det var gymfester. Og jeg tog til den første gymfest i august måned, september måned, sådan noget i 1.g. Og det var min aller sidste gymfest, fordi jeg synes, der er ikke noget ved dem. Det er, du betaler 50 kroner for at komme ind, 100 kroner, hvis du skal købe et par dage før. Og jeg har lidt sådan med en fest. Jeg føler mig frem til det på dagen, om jeg skal i byen eller hvad jeg skal. Jeg skal ikke planlægge 2 uger frem, at nu skal vi til gymfest den her dag, fordi det er noget jøl. Så vil jeg hellere sidde derhjemme og game. Og det var gode prioriteringer i min bog. Gymfester på ATX. Var jeg ikke for så meget for. Dem sagde fuck det. Men byen i 3.g, det var noget med noget på, noget med mere på. Så det, der fik den godt nok smadret. Det kan godt være, jeg kompenserede for alle de der 1-2 år, hvor jeg ikke har, hvor jeg ikke har festet. Jeg kan faktisk ikke engang huske, det er sygt slemt, men jeg kan slet ikke huske, hvordan sådan min drukvane har været i første og anden G. Det kan godt være, jeg slet ikke har drukket det, jeg kan slet ikke huske det. Nu har jeg tænkt over, du tror faktisk bare, jeg har lavet drukstreams. Heller drikke alene på værelset med en masse nørder på TX. XD. Gymfester koster 50-100 kroner, hvis jeg vil bruge 50-100 kroner bare for at komme ind. Så kan jeg lige så godt tage på en eller anden beerbar i gaden, og så bare høre noget, fordi der er også mega ringe musik, de spiller og sådan noget der. Så festudvalget havde på TX har været lidt whack i forhold til, hvad for musik de valgte. Hvis det bare var ren house og techno og sådan noget der, så vi chill. Det næste, vi skal snakke om, det er karaktererne, fordi karaktererne er nok noget af det sådan noget af det mest omtalte på gym, fordi det er jo noget, der sådan får folk til at måske få stress. Det sætter pres på folk, de ikke burde have på sig selv, og det sætter en masse forventninger til dem selv og så videre. Jeg har haft en meget afslappet tilgang til karakterer. Folk, de siger, at gym det er hårdt, og det er det ikke. Gym er stort set bare folkeskole på et lidt højere niveau, fordi den måde du arbejder på, det er sådan en blanding af folkeskole og universitetet, fordi du lærer at arbejde på samme måde som man gør på universitetet, sådan et gruppearbejde. Det du lærer, det er jo egentlig bare de samme fag som i folkeskolen, bare på lidt højere niveau. Så det er ikke hårdt og stressende. Det er, hvad man gør det til. Hvis du har lyst til at få 12 i alle fag, og du bruger 5 elevtimer på en aflevering, hvor du kun skal bruge 2, jamen, så er det klart, at du fucking får stress, at du gør det ene og det andet. Du sidder og laver forventninger til dig selv, som du ikke skal have. Hvis man bare sørger for at følge med, man bruger de rigtige metoder og sådan noget shit der, så er man næsten sikret 10 eller 12, hvis du bare har styr på det. Jeg kan godt sætte mig ind i, at nogen de får stress det ene eller andet af gym. Men så sidder de også og laver egne forventninger til sig selv, eller deres forældre gør eller sådan noget der. Man skal bare huske på, at, og det her det er virkelig bare sådan det er, i Kina får de faktisk rigtig høje karakterer alle sammen, men de ender bare med at sidde på en fabrik, mange af dem og sådan noget der. Det, som man skal tage med sig på gym, det er faktisk mere de sociale kompetencer, man skal lære noget af. Hvis det er, man sådan virkelig er, hvis du socialt fuldstændig ikke fatter noget, og du også karaktermæssigt ikke fatter noget, så vil jeg hellere satse på det sociale. Fordi en virksomhed, som skal have dig ind, og det er jo så slet ikke, altså du skal stadig bruge en universitetsuddannelse, en videregående uddannelse. Men hvis du er 12-tals elev hele vejen igennem, og du er bare god til det hele, og du forstår det hele, men til gengæld, så er din sociale kompetence bare lige med 0, og du fatter ikke at kommunikere med andre mennesker, du fatter ikke at arbejde sammen med andre mennesker, jamen, så kommer du ikke langt, så kan du ikke bruge de 12-taller til noget stort set. Men når man skal være softwareingeniør eller sådan noget, så kan man bare sidde for sig selv og sidde og programmere. Men i mange tilfælde, så 12-taller, det er ikke alt. Jeg har lidt den indstilling til min karakter, at min fremtid skal ikke være bestemt af nogle tal, som står på papir, som jeg fik, da jeg var 16 og 18 år. Hvis jeg vil noget i livet, så er det det, jeg vil, og så skal jeg nok finde en vej til det. Så der er rigtig mange, der ikke ved, hvad de vil, når de er på gym, udover at de bare er i gang med at tage en universitet.
uddannelse. Og det er der mange af os, der har deler samme følelse. Karakterer. Sig nu fuck dem. Gør jeres bedste i fagene. Brug den tid, som I føler, I kan bruge på den. Hvis der er fag, I synes er rigtig fedt, jamen, så fordyb jer det frem for noget andet. Fordi det får I højst sandsynligt mere brug for i fremtiden, end et eller andet fag. Altså et eller andet oldtidskundskab. Nu det, hvis du er mega god med tal, og du godt gider være ingeniør eller sådan noget der, jamen så leger du bare all in på matematik af, i stedet for at sidde og høre med i oldtidskundskab. Læg fokus der, hvor du synes, det er fedt. Fordi det kommer du også til at bruge senere. Du kommer ikke lige pludselig til at elske oldtidskundskab ud af ingenting. Måske gør du. Måske gør det. Men karaktererne er, hvad man gør det til. Gym er, hvad man gør det til. Det bliver 3 gode år før, hvis I nu er nogen, der starter nu. Hvis I er nogen, der er på gym, jamen så nyd tiden, fordi den er over for mig. Det er hver dag, hvor man så frem til at møde nogle fede klassekammerater og så videre. Dem skal man ikke se til hverdag nu, så det bliver rigtig mærkeligt at vende sig til. Men det er hvad jeg har at sige. Nyd de 3 gode år. Det bliver fedt, guys. Hvis I nu går på en HF, nyd de 2 gode år. Ja, jeg er ikke så meget med at sige i denne video. Jeg håber, I kunne bruge de her råd til noget, og husk nu at tage dem til jer, fordi de er virkelig vigtige. Og så ses vi bare i min næste video. Peace out. Oh, fuck dig, mand. Hvad sker der? Hvorfor tog jeg hoodie på, mand?